Hej, dette er min blodsukkerrapport af William Dudeholm fra 22X Biologi C. Dette er min indholdsfortegnelse. Jeg vil kort komme forbi noget teoretisk omkring fordøjelsessystemet, og dernæst så vil jeg gå til blodsukkerforsøget, hvor vi har foretaget nogle blodsukkermålinger. Her kan I se meget kort om fordøjelsessystemet. Det vi ser her, det er de organer, som indgår i fordøjelsessystemet. Hele starter med, at vi indtager føde i vores mund og spiser og tykker, og så tilsætter vi spytamylase, som begynder at nedbryde stivelse karbohydraterne. Dernæst så bliver det ført ned i maven, hvor der også er det her andet enzym, pepsin, som begynder nedbrydningen af blandt andet proteiner. Og i mave, der er der simpelthen en pH-værdi på 2 på grund af højt tilstedeværelse af saltsyre. Så derfor skal det neutraliseres, inden det kommer ned til tarmen og skade dernede. Derfor bliver det tilført bikarbonat. Det bliver udskilt sammen med det her pankreassekret, som kommer fra bugspytkirtlen. Her bliver der også tilsat rigtig mange andre enzymer. Og der er også her, der bliver tilsat galle, som hjælper med at emulgere fedt, så det lettere kan nedbrydes. Så sker der det, at næringsstofferne bliver optaget. Næringsstofferne bliver selvfølgelig nedbrudt, før det kan optages. Det bliver nedbrudt af en masse enzymer, blandt andet amylase, som nedbryder stivelse og nedbryder karbohydrater, og så har vi de her proteaser, som nedbryder protein og peptider, og så har vi lipase, som nedbryder fedt. Og alt det, som vi ikke optager, det, altså alle de resterende stoffer, det bliver så til afføring. Og egentlig kan vi egentlig ikke se alle organerne helt præcist. Vi kan også lige helt skjult herinde se duodenum, altså den der 12-fingertarm. Det stammer fra et latinsk begreb, som egentlig betyder 12 fingre, og den er mellem 25 og 30 cm lang. Så har vi også galleblæren, som vi kan se her, og vi kan lige ane bugspytkirtlen. Derudover så vil vi også lige kigge på bugspytkirtlen, som egentlig hedder pankreas. Den spiller en væsentlig rolle. Her kan vi lige se noget meget kort annotere omkring de omkringliggende organer. Vi kan se en nyre og den galleblære og duodenum og så 12-fingertarmen. Det vigtigste er egentlig duodenum selv og pankreas. Pankreas er en stor kirtel og producerer rigtig meget sekret, mange hormoner og rigtig mange enzymer og alle mulige ting. Derfor består den af rigtig mange af de her små bitte øer, dem her der hedder Langerhanske øer. De her Langerhanske øer fungerer altså som en stor kirtel. Der findes to typer kirtler. Der findes de eksokrine kirtler, og så findes der de endokrine kirtler. Eksokrine kirtler er en kirtel, som udskiller substans, altså sekret eller hormoner eller lignende til overfladekanaler og sådan noget. Det kan fx være nogle af de her fordøjelsesenzymer, som det kunne fx være trypsin eller trypsinogen og lipase, amylase og elastase og rigtig mange flere. Så findes der de endokrine kirtler. Det er så dem, som udskiller sekret eller noget substans direkte ud i blodet. Det kunne fx være hormonet glucagon eller insulin, som også bliver produceret her i bugspytkirtlen. Disse Langerhanske øer, de består af rigtig mange forskellige bestanddele. Derfor har de udpeget nogle af de vigtigste, og dem vil jeg forklare. Vi har akinarcellerne. Det er de helt gule, som vi kan se her. Det er dem, som producerer de fleste enzymer og enzymforsætter, trypsinogen og amylase og lipase og de her proteaser osv. Så har vi kapillærerne. Det er dem her. Det er de helt små og mindste blodkar, vi har. Det er her, at bugspytkirtlen får adgang til O2 og kan udskille CO2. Det er også her, at cellerne, de endokrine celler, de kan udskille hormoner direkte i blodet. Så har vi alfacellerne og betacellerne, som producerer hormoner. Alfacellerne producerer hormonet glucagon, og det gælder det, at betacellerne de producerer det her hormon, der hedder insulin. Begge de her hormoner har indflydelse på fordøjelsessystemet, og de har også spiller en utrolig vigtig rolle i blodsukkerregulering og bare generelt alt, hvad der handler om blodsukker. Det vil jeg forklare mere om lige om lidt.
Det gælder således, at insulin det er et hormon, som bruges til at, som en faktisk nøgle til at kunne åbne op for cellerne. Det gælder sådan, at vi har insulin her, der er bundet i en slags nøglehul, insulinreceptorerne, og så åbner den for døren herover, som er det her glukose-transportprotein. Det gælder sådan, at glukosen kun kan komme ind, hvis der er tilstedeværelse af insulin, og insulinreceptorerne kan opfange det. Det er forklaret som figur 11 i grønbogen. Derudover så gælder det, at der sker et rigtig smart system, når det er, at vi indtager sukker. Det gælder så, at når vi indtager sukker, så vil vi naturligvis få en forhøjet blodsukker. Der registrerer bugspytkirtlen, og så sætter den produktion i gang af beta-cellerne, som så sørger for, at vi får koncentreret en masse insulin. Insulinen den sørger både for, at vi kan optage al den her sukker, og derudover har den også en anden virkning. Og der sker det en proces i leveren, hvor den omdanner glukose til glykogen. Og det er simpelthen noget, som fremmes af tilstedeværelsen af insulin. Glykogen det er en lang kæde af glukosemolekyler, der bruges som slags lager, og det bliver altså lagret i muskler. Lige pludselig så har vi optaget rigtig meget sukker, rigtig meget den her glukose, som er omdannet til glykogen, og så har vi lige pludselig et lavt blodsukker igen. Derfor så sker det, at alfacellerne så udsender det her, der hedder glykagon. Glykagon den fungerer også som en slags beskedsender til leveren, som siger, at den så skal omdanne glykogen til glukose, så vi kan holde et nogenlunde stabilt blodsukker. Fordi når vi har glukose igen, så kan det blive optaget af cellerne, og så er vi rigtig, rigtig glade. Hvis vi kan holde det stabilt, så er vi også rigtig glade. Når vi kommer til diabetes, som er den skal sukkersyge, så gælder det, at vi simpelthen har for meget sukker i vores blod. Vi har for højt blodsukker. I diabetes type 1, der gælder det, at vi ikke har nok insulin i vores blod. Så derfor så gælder det, at vi aldrig rigtig kan få åbnet for cellen, altså insulinreceptorerne har ikke noget at tage imod, så derfor kan vi ikke rigtig åbne for glukosetransportproteinerne. Derfor ender det med, at glukosen ophober sig i blodkarrene, og det ender med, at vi har forhøjet blodsukker. Grunden til det er simpelthen, fordi at beta-cellerne i pankreas bliver slået stykker autoimmunt. Derfor bliver der ikke produceret nok insulin. Ved diabetes type 2, så gælder det, at der er tilstedeværelse af insulin i blodet, men det virker simpelthen ikke. Der er simpelthen tale om det, der hedder insulinresistens, og det ender så med, at glukosen ikke bliver optaget af cellen, og derfor så ophober det sig i blodet, og det så også for, at vi får et forhøjet blodsukker. Blodsukkeret bliver målt i antal millimol per liter. Vi skal gerne ligge på omkring 4, mellem 4 og 7, lige før vi har spist et måltid, eller når vi er fasende. Derudover så skal det gerne ligge mellem 7 og 10. Det skal maksimalt være 10 efter vi har spist, altså 1,5 til 2 timer efter vi har spist. Formålet med blodsukkerforsøget var at måle blodsukkeret på de her forsøgspatienter, og derudover skal vi indirekte måle funktionen af hormonet insulin. Måden hvorpå vi gjorde dette, var at vi havde en masse forsøgspatienter, som mødte fasen op i minimum 8 timer. Så målte vi deres fastende blodsukker. Derefter så skal de indtage 330 ml Coca-Cola. Og derefter så måler vi blodsukkeret hvert 15. minut. Vi måler en graf over, hvordan blodsukkeret udvikler sig ud over tid. Alle de forskellige symboler og figurer her, de symboliserer forskellige personer, og det samme med deres farver. Det gælder, at vi har tiden hen af x-aksen eller første aksen, hvor der bliver taget en måling hvert 15. minut. Og ved tiden har vi til blodsukkeret, som måles i millimol per liter. Det gælder jo netop sådan, at når vi spiser, så sker den her proces her, som er forklaret på figur 113, at den stadigvæk virker. Så bliver de indtaget af sukker, så derfor er det logisk, at vi har et forhøjet blodsukker. Derfor så stiger det til at starte med fra vores faste, hvor vi ikke har indtaget noget til, at vi lige pludselig har noget. Så bliver der produceret rigtig meget insulin, og rigtig meget glukose bliver omdannet til glykagon, og så vil det falde i sig selv. Lige pludselig vil det falde nok til, at alfacellerne vil producere glykagon, som vil omdanne
glykogenen til glukose, og så vil det stige en smule igen. Så vil det sikkert stige en smule mere, og det vil blive en smule mættet, måske en smule overmættet, og så vil det supplere en smule, så det vil egentlig starte med at være lavt i vores faste, så vil det blive højt, når vi indtager det, så vil det falde i det, som det er, at det bliver optaget, og at det bliver omdannet til glykogen, så vil det stige en smule igen, og så vil det nok udjævne sig og blive mere stabilt hen ad tiden. Her er der taget udgangspunkt i 3 forskellige forsøgsprocenter. Vi har Christian, som er det her kvadrat, så har vi Siglen, som er mig, og så har vi Jonas Korsgaard her, som er kvadratet. Det gælder sådan, at vi lige har indtaget sukkeret, så sker der det, at blodsukker naturligvis vil stige. Det kan vi både se på Christian, mig selv og på Jonas. Og så sker der det, at det lige så stille burde gerne falde igen, fordi lige pludselig har vi omsat en del af det til glykogen, og så har vi optaget det meste af det i cellerne, så derfor burde det falde. Det kan vi se, det sker for os alle sammen. Det falder her, det falder her, og det falder her. Derudover så burde det så gerne stige igen, fordi lige pludselig så registrerer kroppen, at nu har vi altså for lidt blodsukker, derfor skal vi have lidt mere sukker ud i blodet, og så bliver det lige så stille stabiliseret, så vi kan optage lige så stille. Så derfor kan vi se, når der er noget i bunden her, så siger vi, nu skal vi have mere, og så siger det lige så stille igen. Det sker også for mit eget vedkommende, hvor vi lige kommer helt ned i bunden her, og så lige så stille stiger det igen, og så falder det faktisk en bitte smule igen her. Lige så for Jonas, så falder det, og så lige pludselig så stabiliserer sig, og vi kan faktisk godt se, at det stiger en bitte smule igen her, hvis vi lige kigger på krumningen. Ud fra det her kan vi konkludere, at vi har høj mængde insulin her ved start af, og det falder lige så stille, og så bliver hormonet glykogen kommer det så det her og spil her. Vi kan se, at insulinen spiller en rigtig stor rolle for mit eget vedkommende, fordi at den falder så hurtigt, og den begynder at stige igen. For Christians vedkommende, så fungerer det også rigtig godt, fordi det får blodsukkeret til at falde, som det gør, og det falder helt i bunden, så vi får altså omdannet en hel del, og vi får optaget en hel del. For Jonas, der kan vi se, at han har lidt en langsom respons, og så lige så stille, så begynder den at falde igen, fordi først efter, nu skal det være et kvarter, 30 minutter, 45 minutter, først der begynder han faktisk at toppe sin mængde af insulin. Og så lige først der, så begynder det så at falde lige så stille igen. Derudover gælder det, at kriteriet for, at man har diabetes, det er simpelthen, at man har man kan måle et blodsukker på over 10. Og det er der ingen af os, der har. Så derfor kan vi også konkludere, at der er ingen af os, der har diabetes, bare lige ud fra vores umiddelbare målinger. Derudover er vi bedt om at give nogle bud på, hvordan forsøgsbetingelserne kunne varieres eller ændres, så resultaterne måske er mere ensartet. Der er utrolig mange ting, som påvirker blodsukkeret, og rigtig mange ting, som påvirker vores forsøgsresultater. Her har jeg samlet nogle af de vigtigste hovedpointer. Vi er alle sammen startet med at indtage samme mængde sukker, altså de her 330 ml Coca-Cola. Men det ender med, at vi faktisk ikke har samme koncentration ud fra det her sukker her, fordi at vi nemlig har forskellige mængder af blod i kroppen. Løsningen kunne være at bruge at drikke efter vægt, fordi at vi godt kan regne os frem til, at jo mere blod vi har, jo mere vejer vi, og jo mere vi vejer, jo mere blod har vi. Så et eksempel kunne være, at vi for eksempel drikker 7 ml cola for hvert kilo vi vejer. Så burde vi få nogenlunde ens koncentration. Derudover så fanger vi metabolismen, altså at vi optager den her glukose i forskellige faser efter 15 minutter. Nogle er lige gået i gang med at optage glukosen ind i vores celler, mens andre er allerede ved at nå en slags faseposition igen. Det gælder altså, at der er nogen, der er meget følsomme overfor insulin, og nogen, der er meget effektive overfor insulin. Derudover så har vi også forskellige glukosetolerance, og vi kan respondere forskelligt på insulin, og så kan vores blodsukkerregulering også være forskellig. Blodsukkerregulering er egentlig blot et mål for, hvor smooth bugspytkirtlen og kan time dens produktion af insulin og glykogen til kroppen, så det holder sig bedst muligt. Derudover så gælder det, at sådan nogle ting som stress og søvn og sygdomme, de også spiller en betydelig rolle for blodsukker og blodsukkerregulering. For eksempel kan rigtig mange stresshormoner sørge for, at du har et højt blodsukker. Derudover så kan utilstrækkelig søvn også give risiko for forøget blodsukker.
Og sådan noget som sygdomme kan faktisk godt få de celler til at give modstand og være mere resistente over for alle fremmedlegemer og hormoner. Det kunne fx også være insulin. Derudover gælder det, at medicin som kortikosteroider og den medicinske tilstande som polycystisk ovariesyndrom, de også kan påvirke blodreguleringen. Kan påvirke blodsukkerreguleringen.